Altså jeg læser til ingeniør, fordi det er utrolig meget hands-on, det er rigtig meget praktisk erfaring, og man kan se med det samme, at det man laver på studiet kan bruges direkte efter man er færdig. Ja, og jeg startede på en ingeniør i fysik og nanoteknologi, fordi jeg elsker at finde ud af, hvordan verden er skruet sammen, men samtidig kan se, at det jeg lavede, det rent faktisk kan bruges i virkeligheden.